Nej, jeg fik også lige gået igennem det. Det var ikke så smart. Jeg har mest valgt en ringtone, fordi så kan jeg høre den ud, den lyder ubehageligt. Nå, ja. Så fucker det med min kat. Det er meget sjovt. Jeg tror, jeg vil have en ny, for der venter til. Mule. Nå. Jeg tror, de knoder underligt på det. Ja, det kan jeg forestille mig.